trái nữa đó. Wendy, come. Wendy? Nej. Det var godt spændt. Sådan der. Ja, det kan vi hen på plads. Nej. Det var godt spændt. Sådan der. Ja, I to bliver bedste venner, du ved det bare ikke endnu. Og du ved det heller ikke, skat. Hvad? Du ved det heller ikke endnu. Men det gør I. Wendy, kom. Sådan det er. Sådan det er, skat. Nej. Nej. Nej.